Så, lille Knud. Nu kører vi den lige op her, ikke? Ja. Sådan der. Ja, så hvad har du lavet ude på legepladsen i dag? Har du også simpelthen leget med Victor? Fedt. Hvad legede I? Soldater og røvere? Sejt. Det legede jeg også rigtig meget som barn. Ja. Ja. Var du så røver eller soldat? Du var simpelthen røver. Sejt, det var. Hvem vandt så? Det gjorde Victor. Så må du prøve ud igen, når vi lige har ordnet det her, ikke? Ja, sådan der. Ja. Ja, tænk det her. Sådan der. Sådan der. Ja. Sådan der lige. Sådan der. Ja, jamen hvad så, ved du hvad vi skal spise i dag? Nej? Jeg tror vi skal have spaghetti med kødsovs. Ved det ikke lækkert? Ja. Og løfter vi lige numsen. Sådan der. Glæder du dig til det så? Ja. Jeg tror også, det bliver spændende. Jeg tror, det smager rigtig godt. Dorte, hun er jo rigtig god til at lave mad, ikke? Ja. Så hvem kommer så og henter dig i dag? Er det mor? Ja. Mor, der kommer og henter dig i dag. Sejt. Det er en anden fod op, ja. Bum, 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 bum. Ui. Sådan der. Sådan. Ja, rundt ned. Sådan. Så er du fint og klar, så kan du komme ud på legepladsen igen. Ja.